Sofus, du afgjorde kampen hernede i Kolding. Hvordan var det? Jo, først og fremmest så var det jo pisse fedt. Jeg tror også godt, man kunne se på tv, at jeg ikke lige helt vidste, hvad jeg skulle gøre, da jeg scorede. Jeg vil ikke sige, det var noget, jeg ikke havde regnet med, men det var selvfølgelig pisse fedt at komme ind og afgøre det hele i dag, og det trængte jeg virkelig til. Ja, og endda med højrefoden. Prøv lige at tale os igennem målet. Du kan faktisk ikke huske, hvad der spiller mig, men jeg husker, som om jeg dropper lidt ud. Og så laver jeg en hurtig fodfinde, og så sparker den i langt hjørne. Jeg tror faktisk, den røg mellem benene på deres målmand, men i hvert fald med højre ben. Så, ja. Og hvad var det for en kamp at komme ind i? Vi havde masser af chancer, men man kunne ikke rigtig putte den ind, før du kom på banen. Jamen, det var selvfølgelig lidt hektisk. Altså, selvfølgelig klart, at vi vil gerne op og score, og vi havde chancen til at score, specielt i første halvleg. Jeg kunne måske også godt selv have puttet en mere ind, men jeg synes egentlig, vi havde sådan et væsentligt spilovertag. Og forholdsvis nemt ved at spille os frem til chancerne, og det var så bare dejligt at få den puttet ind. Og hvad betyder det sådan for dig rent personligt at vise trænerne, at du også kan komme ind og være afgørende? Jo, det betyder selvfølgelig pisse meget. Først og fremmest fordi vi startede med at komme ind til de rigtig spændende kampe nu, og nu venter jeg lige en lille landskampspause, som jeg er dejlig. Altså, det var rigtig dejligt for mig ligesom at vise, at jeg også kan bidrage med mål og assist. Så.